Ja, så er vi jo her ved Knud, som han hedder. Og han mener, at han kan se spøgelser. Så nu skal vi ind og se på det her. Hvis der skulle ske noget, så har jeg min gun med mig. Det er ikke en hvilken som helst gun. Den kan plukke spøgelser med den her laserstråle. Og den kan også se, hvis det er. Lad os gå videre. Ja, så går vi så ind i Knuds stue, hvor han sidst var, inden han gik i skjul. Spøgelser var lige derovre, som I kan se. Og vi er ikke helt sikre på, om det var et spøgelse, så. Men det vil vi hurtigt finde ud af. Jeg går nu lidt forsigtigt rundt og observerer chancerne for, at spøgelser måske er her. Det her, det er et job, hvor man skal være meget stille, så det gælder om ikke at larme. Nu skal jeg viske.
sikker på, at det går. Så nu går vi så ned i kælderen. Og jeg dør ikke. Og det var det her, vi har hørt, at spidsen skulle være. Jeg dør ikke. Er du ikke bange? Gider du lige tænde lyset? Ja, selvfølgelig. Tak. Tak. Kom med ned. Kom. Goddag, Kasper Nielsen. Goddag. Velkommen til Knuds Hus her igen efter den tragiske ulykke for 3 år siden. Ja. Tak. Tak. Hvordan har du det så med alle de ting, der er sket? Går det bedre, eller er du slet ikke påvirket? Jamen, jeg er ikke blevet påvirket. Jeg tog simpelthen bare hjem, og så sad jeg lidt sådan og overvejede situationen, hvordan det var, hvad det egentlig var, jeg havde gjort. Og så fandt jeg ud af, at den bedste måde, man kunne fejre det på, det var ved at tage på McDonald's. Det er ikke første gang, jeg har slået en ihjel. Jeg har faktisk gjort det et par gange nu. Så tog jeg så på McDonald's, og der mødte jeg så min kone. Og så fortalte jeg hende om det, og hun var fuldstændig ligeglad. Iskold, siger jeg. Hun er en iskold dræber. Okay. Ja, det har jeg også været. Det er fuldstændig. Det er jo ingenting. Ja, det sker jo ikke engang imellem. Ja, det sker jo med sådan nogle kællinger, når det er lige bliver vilde. Ja. Så er hun ligeglad. Og så led jeg egentlig bare det normalt 3 år nu. Og ja. Jeg har det fint nok. Ja. Bortset fra, at jeg fik AIDS her sidste uge. Ja. Ja, det er jo hvad der kan ske. Ja. Det står jo også for anet ikke, det smittede, så hvem skulle ellers vende ud af det? Ja.